Jeg vil gerne vise, hvordan man måler kogepunktet på en bremsevæskeprøve. Jeg har taget en bremsevæskeprøve fra en udluftningsskrue på en bil, og det er vigtigt, at bremsevæskeprøven er næsten helt op til kanten. Til at måle det med har jeg en bremsevæskekoger, og som I kan se, så skal kontakten være i, og så har vi hovedafbryderen sidder på bagsiden. Den tænder jeg for. Jeg placerer bremsevæskeprøven i bremsevæskekogeren, trykker armen ned og trykker på testknappen. Når den grønne knap lyser, er testen afsluttet. Og jeg aflæser sådan en temperatur på 152 grader. Derefter går jeg tilbage i min mekanikers følgesvend eller et andet skema og finder ud af, hvilken type bremsevæske det er, og konstaterer, om bremsevæsken indeholder for meget vand eller den er OK. Når man er færdig, er det væsentligt, at man rydder op efter sig, slukker for udstyret og fjerner prøven. Tak for i dag.